Nej, hvor er det sindssygt, det der. Er der et hemmeligt rum? Der er noget bagved. Nej, der er et hemmeligt rum. What? Okay. Hvad foregår der her? Vi skal være i et escape room i 24 timer. Hey, så kom ind med jer. Wow. Nej, Sadis, han har lukket døren. Sættes, den er låst. Okay, vi er inde i escape room. Vi er legit inde i escape room, og vi skal være her i 24 timer. Okay, et lille hurtigt input. Hallihallo, er I derude? Jeg vil egentlig bare lige sige kæmpe tak til Riddle House. Vi er nemlig i Riddle House i Køge, men Riddle House er altså også lokationer i København og Roskilde. Riddle House har været med til at gøre hele den her video mulig, og hvis I godt kunne tænke jer selv at prøve det her escape room eller et andet escape room, som de har lavet, så kan man altså komme ind og tjekke dem ud. Det er i hvert fald bare Riddle House, der skal nok lægge et link ned i beskrivelsen. Nu videre i videoen. Sættes, der er en video, der kører. Åh nej. Der er lige kommet en video. Ej, wow. Spymaster. Se, det vi er jo inde i sådan et det er et hotelværelse. Se, det der er en timer. Den tæller ned for en time, og dem er der altså 24 af. Åh oh, nej. 24 timer. Hvad skal vi lave? Vi skal jo komme ud og fra på en eller anden måde. Prøv at se nogle sej sko der, David. Jamen, ej, okay. Vi bliver nødt til at finde en vej ud. Der er en dør her. Tror ikke bare, vi kan komme ud her? Der er låst. Vi har også en seng, David. Der er en seng, og der har vi altså lagt vores ting. Vi skal jo sove ind og alt muligt, Cedis. Har du taget nogle gode ting med? Jeg har taget ret gode ting med, David. Mener du det? Jeg har en telefon med. Jeg har faktisk taget noget sindssygt med, som jeg skal vise dig senere. Det skal du glæde til, fordi i aften, der kan vi måske... det er noget, der rimer på A-station. Rumstation. Det er tæt på. Nå, vi skal finde ud af, hvordan vi slipper ud af det her, Cedis. Der er en kiste her. Kan vi ikke komme ud her? Altså, du må godt komme der ned. Det kan være, du skal sove der. Prøv at se det kort her. Det her, det er i hvert fald Afrika. Nope. Vent, der er et tretal der. Er der et tal herovre? Herovre? Der er et tal herovre. Ja, vi skal løse den her på en eller anden måde. Kan du finde nogle tal rundt omkring i rummet? Jo, hvis du nu keder dig, ikke? Ja. Der står noget. Er det et 0? Jeg tror, det er et 0. Det er fordi, den siger, hvad du er. Der er en besked. Fugleburet kunne være et interessant sted at starte. Okay. Se, der er en nøgle der. Og jeg tror, at vi kan fiske den op. Oh my god, Cedis. Jeg ved ikke, om den bare kan bruges her. Jeg tvivler på, den kan. Det er ikke skabet, Cedis. Det er den falsk bog. Det er den! Der er simpelthen her, hvor vi kan åbne. Nej, nej, nej. Den passer perfekt i. Okay, hvad har vi her? Hvad har vi her? Nu er vi altså på rette vej. Der er nogle billeder. Hej, hej. Vi kommer på toilettet, så siger det. Det er simpelthen lov til at gå på toilettet. 10 minutter. Men hvad så med de andre? Okay, det skal vi vente med de andre. Dem skal vi vente med, så skal vi klare den her. Vi er nødt til at klare den her. Den har vi kun en time til, de andre har vi 24 timer til. Ja, ja, ja. Ja? En lille ledetråd til dem. Det er, at I på et tidspunkt skal bruge en computer. Hov, hov. Der står noget her. Der står Tango Alpha Sierra, Tango Hotel Charlie. Alpha, det er jo et. Charlie, det er altså sådan et navn. Charlie skifter over. Charlie for chokoladefabrikken og sådan noget. Oj. Tango med T. HCA-mysteriet. Okay, så det giver åbenbart en hjemmeside, det her. På en eller anden måde skal vi bare have den åbnet. Vi skal jo have nogle tal fra et eller andet. Der er slet ikke noget andet. Nå, der står tal, David. Gør du? 5, 8, 3. Okay, hvad er det her? Ej, der er mange ting her nu. Hvad skal vi gøre med det? Så det er O, og så er det G. Der står held og lykke. Ah. Held og lykke. Hvad skete der? Du kan trykke næste nu. Oh. Det er altid mere spændende, når der er lidt loading med nettet. Okay, hvad er så det der? Der! Labyrinten! Er det labyrinten? Jeg løser den her. Hold da, hvor langsomt David derovre, faktisk. Jeg er i gang. Jamen, David, jeg er også fuld gang herovre. Jeg sidder og koncentrerer mig. Hvad arbejder du med, Cedis? Det er en meget svær labyrint, det her. Der er mange æbler. Er der også æbler i din? Nej. Ja, ja. Hvad laver du? Prøv at se, hvor langt jeg er nået. Den loader et eller andet. Postnummer på det der. Det er runde tårn. Det er 5660 København. Jeg gætter altså bare. Jeg kender ikke postnummerne i København. Det var bare et gæt. Hvad er postnummer i København? 1150. Jeg vidste det. Var mit det. Det var lige på tungen. Og den var rigtigt. Det er rigtigt. Okay, nej, men altså. Vi klarede den! Prøv lige at se! Okay, vi har klaret hele den her kuffert nu. Det var en udfordring, der tog en time. Vi har lige klaret den, og kom ind. Det er banket på. Hej, hej. Tak. To toiletkort. Ej, hvor fedt. Og så har jeg en lille udfordring med til jer. Jeg har en kasse her. Lige om lidt, så lægger jeg tæppe. Og så ligger der 12 ting. I har 10 sekunder til at kigge på dem. Så lægger jeg tæppe på igen. Og hvis I kan huske 10 og 12 ting, så vinder I noget lækker frokost.
Vi får frokost. Jeg er hundesulten. Jeg er virkelig også sulten. 3, 2, 1. Chips, saks, toiletpapir, vingummi på sådan en pose med noget. Yes, okay. Mobiltelefon og noget franskbrød, noget jeg. En paté, så lå der nogle solbriller, der lå en lås, og så lå der, der lå sådan en, jeg ved ikke hvad det var. Der lå sådan en rund ting i midten. Jeg ved bare ikke hvad det er, hvad det hedder. En så får vi frokost. Der lå en kuglepind i bunden. Det gjorde der. Det var 10 ting. Det var 10. Det bliver lækkert. Vi skal have pizza. Perfekt. Lækkert. Klokken er 14.56, og Shailis, vi har fået den her ind ad døren. Prøv lige at se det her. Den her har jeg fået at vide. Vi har en time til at klare. Hvis vi klarer den her på en time, så får vi 2 toiletkort mere. Cool. Vi skal bruge toiletkort, for man ved aldrig, hvornår man skal. Når man skal, så skal man dele. Det skal man nemlig. Cool. Tiden er startet. Vi har en time nu til at klare den der. Skynd dig at pakke den der. Der ligger noget der. Der står 2, de ligner næsten. Ja. Det er det, skal bruge, men det er det ikke. Jeg føler mig som en NPC. Hvorfor? Fordi vi bare står sådan 2 mennesker. Vi skal åbne den her. Nu har vi brugt flere minutter på det der faktisk. Og den gav jeg faktisk ikke noget. Altså, det var en baghistorie. Okay, der er meget. Wow. Den kan dreje, den der. Hvad åbnede den lige? Den åbnede dernede, der drejede på den. Okay, så 3, 5, 4, 2 og 1 der. Perfekt. Det ved vi slet ikke, hvad vi skal gøre med. Jeg tror, at det her, det er kortet over kisten. Det vil sige, at hvis man lægger den her, så etteren, det er den der skudskive. Man kan se, hvad man skal gøre med skudskiven her. Man skal puste. Så. Der skete noget der. Den gik ud, den der. Den gik ud, den der. Nej, den gik også ud. Der kom den. Ja. Okay, og så tager vi den sidste. Er du klar? Kom så. Nej, hvor er det sindssygt, det der. Det her brev, der står der en hel masse historier om. Jeg ved, han på hovedet. Hvor at der er nogle besætningsmedlemmer, der er døde, og hvor kaptajnen er gået hen. Der er sådan en lang historie om det, og vi tror, vi har fundet lokationerne. Kauai Channel. Jeg sætter på Maui, og så var der en der. En der døde der, cirka. Og kaptajnen, han var oppe. Og kaptajnen, han var rejst op til den her. Sidder I? Der! Der skete noget. Hvad skete der? Den åbnede herovre, David. Den åbnede der. Tissekortene. Vi har fået dem! Vi har klaret den! Det gik mega godt. High five. Det var mega godt, det der. Shailis, vi var nået til dem her. Hvad er det, vi skal? Der er alle mulige billeder og sådan noget her. Så det her, det er New York. Det er og det her... Det er København. Det er New York. Nå, det er Tokyo. Det er London. Ja. Shailis. Der er tidszoner. Aha! Så det vil sige rækkefølgen. Ja, den er åben! Den virkede! Den er åben! Sådan en kan jeg godt samle. Kan du det? Jeg ved ikke, om det er det, vi skal. Tror du det? Der er farver på den her, og det er toren. Jeg tror, det her det er rigtigt. Ja, jeg tror også, det er rigtigt. Den var der! Let's go! Okay. Hvad er der her i? Der er penge. Shailis, hvordan er det, vi skal klare den her? Jeg er ikke sikker, David. Altså, der er en masse pengesedler. Hvad skal vi bruge på? Der står nogle årstal og sådan noget. Hvor? Der for eksempel. Ja. Og der står 1961. Hvad foregår der her? Hvad tror I laver? Dig, sæt dig ned. Sæt dig ned. Jeg fik ikke, jeg skulle sidde her, David. Jeg kan ikke... Shailis, du bliver nødt til lige at spørge ham, hvad det er, der foregår. Du skal bare tige stille. Hvad er du det? Hvad er du det? Shailis, jeg kan ikke se noget! Shailis, hjælp mig nu! Shailis! Kom mig ud! Hallo! Så den her. Værsgo. Hvad foregår der? Det er, okay. jeg har fået post. Har du fået post? Det skal jeg se på det her. Ej, vi bliver nødt til at vide, hvad det er, vi skal. Der står imod i stedet. Shailis, hvad foregår der lige nu? Shailis, du skal løse det. Ja, jeg prøver, David. Jeg har... Prøv at høre. Udfordringen er, at du skal løse den der uden mig. Ellers er jeg jo ikke blevet bundet fast i en stol med bind for øjnene. Kender du Albert? Albert? Alvar. Shailis, så jeg skal bare sidde her en time, mens du klarer det der, eller hvad? Bare kig, David. Nå. Nå, bare det. Nå, den kan jeg godt løse. Nå, vent lidt. Okay, der er 1, 2, 3, 4. Shailis, synes du ikke har lugt dig lidt herinde egentlig? Jo, men David, det er nok fordi, du har et skridt i ansigtet. Har jeg skridt i ansigtet? Hvad mener du? Ja, du bundet med et par bukser, David. Hvad er det her, et par bukser? Ej, hvor klamt, jeg vil ud, Shailis. David, jeg tror, jeg har den. Altså, alle de andre står der rigtigt. Det er bare den her ene. Og måske... Kom nu, Shailis. Det virkede, David. Hvad skete der? Vi gjorde det. Gjorde du det? Ja. Må jeg så få... Får jeg det her af nu, så? Ja, altså, jeg havde faktisk bare tænkt, at du kunne beholde det på. Shailis, kom nu! David, jeg skal faktisk lige bruge sådan et tissekort herovre. Hvad mener du? Jeg skal faktisk... Kan du godt lige slippe mig fri inden? Jeg tror, jeg skal lige ud en lille time eller sådan noget, så er jeg tilbage, ikke også? Nej! Mener du det? Ja. Oh. 1 hour later. David! Hvad? Du sover! Ja! Hvad laver du? Er du klar? Bind mig nu op! Åh, der er lyst! Åh, det er rart at stå op!
Nu skal jeg tisse. Jeg bruger også et toiletkort. David, det kan du ikke. Nej, vi skal spare på dem. Jo, nej, jeg bruger et toiletkort. Sådan der. Nu er vi kun to tilbage. 3 timer senere. Shit, hvad er det, man skal her? Ja. Yeah. Altså, jeg tror bare, vi skal tælle penge, faktisk. 1.700. Lad os se, hvad der er i. Er vi klar? Du skal hive. Oh my god, den skal. Oh my god. Der er et ludospil. Ja! Ej, det har jeg drømt om. Ved du, hvad jeg tror? Hvad tror du? Der må der være noget med de tegninger der. Det er der bare overhovedet ikke. Det er der, Shadis. Nu tager jeg den her. Okay, ja. Yep. Så gætter jeg koden. Så skal den der også stoppe et. Der er noget i! Hvad? Der er noget i! Hvad gjorde du lige? Jeg gætter den! 116. Jeg gætter den lige der. Okay, hvor stor chance er den lige, når der er 3 numre, du kan blive ved med at ændre rundt? Der er sådan ingen chance for, at man gætter sådan noget. Men hvordan giver det mening, det er 116? Hvordan kan det her give 116? Jeg ved det ikke. Nu prøver jeg lige den anden. Er den også 116? Nej. Det er ikke 116. Ej, hvor er det sygt, at du lige gættede den der. Det er bare fordi, jeg er god, David. Jeg prøver lige igen. Sådan 2'erne. Der fik den! Joker. Nej! Hvordan gjorde du det? 6-1-1. Men hvordan giver det det? Så er vi videre. Der er også en sæd. Her, der er en sæd. Hey! Det er tampen brænder, så det er koldt. Luften. Der er ikke noget under den her, vel? Nej. Der er under den der. Der er noget under bordet over. Når der snok tal herinde på, David. Hvis der gør det. Hvis der tal, det gør der. Jeg kan se det. 5, 3, 7. 3, 5, 7 eller 5, 7, 3 eller en af de der rækkefølger. Det må du finde ud af. Det må være en af dem. Jeg tager et spil Luna, mens det finder du bare ud af det der. Ja! Ej, Shadis! Jeg slog lige det der, som du tastede ind. Jeg har lige okay, slået det. Nej, David, jeg skal lige prøve. Hvad? 116 slog du også? Det er derfor, David. Nej, det er jo... Men hvad? Man slår søs bare 116. Du fik den op. Hvordan? Hvad tastede du ind? 573. 573. Okay, så det var rigtigt det der. Det var rigtigt nok. Nu giver det hele mening. Kom nu, Shadis. Jeg skynder mig, David. Nej. Det er en blyant og en masse tal. Jeg har den. Så det er 95, 35. Det er 4 tal. 95, 34. Eller hvad? Jo! Den var der! Yes! Vi fik den! Hvad skete der nu? David, du skal nu tage 150 armbøjninger på under en time. Lykkedes det, udløses 3 gange toiletkort. Vi skal bruge toiletkort. 150 armbøjninger. Hvad? Du skal bare i gang, David. Jamen, yes! Jamen, hvad der overhovedet? Okay, vi tager et kig på det her bagefter. Jeg skal tage 150 armbøjninger. Okay. Det er kun 150. Ja, jeg tager så mange jeg kan nu, og så holder vi lige en pause. Og du tager dem sammen med mig, ikke? Jeg ved ikke, om jeg tager. Okay, super. 1, 2, 3, 8, 9, 10, 37, 38, 39, 40. Kommer I hjem, det der? Vi har faktisk kun 2 toiletkort tilbage. Vi skal bruge de 3. Ja, for det er faktisk ikke meget kun at have 2. 1 toiletbesøg per person. Vi fortsætter lige om lidt. Shadis, jeg kommer ikke til at kunne tage det her. Hvorfor ikke, David? Fordi nu er gået en halv time, og jeg overvejer at tage flere armbøjninger, men jeg har 60 i alt nu. Der er en halv time tilbage. Ja. Yeah. Seriøst, hvis det er aftensmad, ikke også? Jeg håber. Ej, hej, Nat. Der kommer aftensmad. Der er aftensmad. Ej, men altså. Tak. Vi har fået aftensmad, og Nat, hun er altså lige kommet med ind for at spise med. Jeg har stadigvæk en halv time til at udføre mine armbøjninger. Jeg tror, det bliver ret svært. Vi må se, om jeg klarer det. Det kan være, at jeg lige skal tage 10 nu. 1, 2. Jeg synes, det her er det perfekte klip. Ja. Nat, der spiser. 8, 9, 10. Nej, det var 10. 10. Sådan. Og så 11, ej. Og 12. Det var 10. Okay. Shadis har lige fortalt mig, at der findes en nemmere måde at lave armbøjninger på, og det er altså uden at snyde. Ikke prøv det derhjemme. Prøv at stærre, David. Okay, hvad nu? Man skal lægge benene oppe, og så kan man lave dem. Er det ikke hårdere, det der? Nej. Er det ikke rigtigt? Nej. Jeg kan det ikke, Shadis. Det er hårdt. Hvor lang tid er du tilbage? 10 sekunder. Nej! Nej. Vi får ikke nogen tidskort. Jeg har... Jeg skal faktisk tisse nu her. Jeg har du har kun det kort. Hvilket det er dit? Den. Så bruger jeg den. Hvad? Shadis? Det er løgn. Vi har altså ikke nået de armbåndinger, vi skulle, og vi har spist noget aftensmad. Ja, undskyld, så vi har ikke fået nogen tidskort, men altså, det kan være, vi får nogle kort er klar til næste opgave. Vi har i hvert fald en ny opgave her, så vi skal altså prøve at komme lidt videre med det her skab. Ellers kommer vi aldrig ud, Shadis. Jeg vil se, hvad det her er. Hvad har vi her? Det var sådan, jeg gættede før. Nu gætter jeg bare lige den her. Shadis, jeg ved det. Hvad nu? Kuffer den her, den er nem. Prøv at se her. Left,
Det er den venstre af dem, ikke også? Ja. Der står der nogle navne. Og prøv at se her, hvad der står. Der står navne på alle dem her. Så det vil sige, hvis vi finder de her navne i den rækkefølge, så finder vi også nogle tal. Easy peasy, David. Ja. Det klarer vi. Ja. Har du den? Ja. Det du gættede. Nå ja, man kan bare gætte den sidste. Okay, vi har den. Der er ikke noget i den. Alright, hvad er der i? Dem her bare. Hvad er det? Plastikplader. Men vi skal jo lige over til næste lås, hvor den femmeren her. Der skal vi bruge fire tal, David. Ja, her, der er tal. 5, 7, 2, 4. 5, 7, 2, 4. David, den gik op. Bum. Oj, vi har åbnet femmeren nu. Hvad siger femmeren? Hvad er der i? En lommelygte. En lommelygte? Jeg tror godt, jeg ved, hvad det her. Hvad er det? Man kan se noget der. 5, 7, 2, 3. 5, 7, 2, 3. Bum. Den er åben. Vi kan komme ind i skabet. Okay, hvad står der herinde? Hvad er der? Oj, hvad sker der? Stop alt, I er i gang med. Cetis. Der står stop. Det banker på. Vent, jeg tjekker lige, hvad det er. Okay, vi har fået noget, Cetis. Hvad er det her? Det tror du, vi skal løse den her, før vi må gå videre med noget? Jeg er ikke sikker. Og hvad må den udløse? Altså, jeg håber lidt, vi får noget for det her. Men det finder vi ud af, hvis vi klarer den. Okay, hvordan klarer man det her? Vi skal klare den her, Cetis. Cetis, jeg tror, den er der. Boom. Boom. Yes! Ja! Oj, hvad? Tillykke, I klarede den. Derfor får I to gange toiletkort. Yes! Sådan. Hvor får vi dem hen? Ej, okay, Cetis, det er blevet slidtet ind under døren jo. Oh, thank God. Yes. Det er sindssygt godt, det her. Okay, to gange toiletkort. Vi skal videre. Vi må nå til nummer 6. Kom så, vi skal skynde os. Vi skal ud herfra jo. Ja, vi skal. Altså, jeg ved ikke, vi har været her i 8,5 timer har vi været her nu. Så er det nu, David. Boom. Okay, hvad er der hernede? Oh, vi kan ikke åbne mere. Hvad står der? Vi kan ikke åbne mere. Revolution. What? Wow! Den åbnede op her. David. Hvad er der herinde? Er der et hemmeligt rum? Der er noget bagved. Nej, der er et hemmeligt rum. What? Okay. Det næste, nummer 7. Nummer 7 er herinde. David. Ja? Billedet, der hang derude. Der var en nøgle bagpå. Det her billede? Nej, der er det billede, der hang derude. Der ligger altså også noget her. Ja, jeg henter nøglen. Cetis har fundet en nøgle. Ja, ja. Den virker. Det er morsekode igen. Cetis, det kan simpelthen ikke passe, vi skal have computeren frem for at finde morsekode. Er der ikke noget bagpå her? Der må være et eller andet. Ja! Der er noget der! Ja, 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 det er perfekt det der. 1, 3, 7, 8. Det er næste. På 7'eren derinde. 1, 3, 7, 8. 1, 3, 7, 8. Den åbner. Der er noget her. Pistol, pibe. Det er rækkefølgen på de tal, vi fandt. Der var et tal på kiggeren, der var et tal ved pipen. Vi skal have fundet det der, Cetis. Cetis, vi skal lede efter den pistol der, og så skal vi lede efter en walkie-talkie eller et eller andet. Vi har pipen her. Vi skal have her. Fundet det der. Der er også kiggeren deroppe. Kiggeren her. Ej, vi er der næsten, Cetis. Vi er næsten ude lige nu. Vi kan komme ud i dag, seriøst. Vi kan legit komme ud i dag. Klokken er 20:47. Hvis vi klarer det her nu, så yes. Kommer vi ud i dag. Inden det begynder at få dumme i det. Ah, nej. Nu skal der hygges. I har nu fri adgang til at spille PS og se film. I må først spille videre i morgen. Der bliver banket på. Tak. Vi har fået snacks. Okay, så er det ikke rigtig mange snacks. Det er, så er det ikke helt skidt at være fanget. Der er bacon chips her. Sour cream and onion chips her. Der er meget jo. Og det, som jeg altså også sagde i introen af den her video, det er, at jeg altså har taget... PlayStation med, så Cetis, vi kan spille PlayStation. Yes! Yeah. Og vi har masser af snacks, David. Yeah. Ja, det kommer så, til at være så hyggeligt. Ej, vi skal bare have hygge PlayStation-aften inde i Escape Room nu. Lider herligt, hva'? Det kunne faktisk ikke være meget bedre. Nej, det kunne det ikke. Nu vil vi simpelthen hygge og spille noget PlayStation. Vi skal lige have sat det op. Vi har sat PlayStation op, som I kan se derovre. Og vi sidder og spiller Pinball, et eller andet fra 2007. Ja, det er et helt vildt gammelt klassisk spil, åbenbart, som man åbenbart bare kunne finde. Og der er bare Rui også. Altså, hun skal sove. Hun er sådan en kameramand på, eller kamerakvinde. Kamerakvinde. På den her video. Men det er mig, Cetis, der laver challengen, så... Hvad er klokken, Cetis? Hvordan skulle jeg tjekke det, når jeg er midt i et pinball game? Hvordan synes du selv, det går? Det går 00:08. Ja, så vi hopper altså nok højst sandsynligt i seng nu her. Vi skal op rimelig tidligt, fordi at gamesen starter igen klokken 7:30. Ja. Godnat for nu, og ses i morgen. Godmorgen, Cetis. Godmorgen, David. Vi har fået stukket den her i hånden, og der er en Red Bull indeni. Jeg går lidt ud fra, at den er til mig. Jamen, så... vil du have den? Nej, du går bare i gang, David. Okay, i hvert fald, vi har fået den her, og jeg har også fået noget andet at vide. Og det er, når vi klarer den her, så får vi morgenmad. I er med, den er til mig, og der er 5 bogstaver. Prøv at se, man kan lave 5 bogstaver ned af den her hvide streg her. Der skal stå et ord på 5 bogstaver. Der kan enten stå David eller Tudex. Er det noget, man skal prøve først, måske? Start med at lige skrive Tudex. Og så kan den her komme af. Nej. Så David. Tror du det? Ja. Jeg kan også stå Cetis. Nej, det kan ikke. Nå, nej. Godmorgen. Altså, det skal lige siges, man er virkelig mentalt nedbrudt efter så mange timer i escape room. Altså, de anbefaler sådan professionelle escape roomere. Det er sådan maks et par timer, fordi din hjerne den bare står af efter så lang tid. Vi har kørt lige nu
Ret mange 10. Hvad skrev du? David! Okay, sindssygt! Ah, men altså, Celis, vi klarede den. Det gik da stærkt. Ja. Og ved du, hvad det betyder? Morgenmad. Det betyder morgenmad og en Red Bull. Jeg har ikke lyst til Red Bull lige nu. Ikke lige nu. Jeg tror lige, vi venter lidt. Men vi skal have noget morgenmad. Ja. Okay. Ej, hvor er det lækkert. Det er lækkert. Godmorgen. Ej, Nat, prøv lige at filme alt det der. Der er jo iskaffe, der er juice, bananer, yoghurt, og der er kage. Og pølsehorn. Ja. 3 timer tilbage. 3 timer tilbage. Vi har næsten klaret det. Ja. Begivenheder i dag kl. 9:00. Nå, vi har spist morgenmad, og vi har 2 timer tilbage. Det er ikke så lang tid. Nej, det kan vi ikke sådan mega lang tid. Jeg håber ikke, der kommer nogle challenges nu. Der er noget til os der. Hvad er det? God fornøjelse. Så må vi vel klare den, Chelis. Det er David, jeg er faktisk professionel i sådan nogle skeletthoveder. Jeg trykker på en knap. Jeg blinkede. 3. 1. 3, 2, 4, 1. Jeg ved ikke, om man kunne fange det, men kraniet ud igennem øjnene, der blinkede det sådan vist altid gange. Prøv at se der. Den blinker sådan der. Det var 3 gange, den blinkede. Så kommer der igen. Sådan der. Den er åben. Let's go. Chelis, vi åbnede den. Det var simpelthen koden, og okay. Hvad står der der? 10 minutters frihed til 10 alle. 10 minutter frihed til alle? Det var virkelig nemt. Vi klarede den sindssygt hurtigt, den der. Åh, vi får lov til at få 10 minutters frihed. Altså, det værste herinde, det er seriøst bare, der er så indelukket, så det er bare sådan, luften er helt sådan ubehagelig. Nu skal vi udenfor. Ud. Åh, øjne. Åh, der er lyst. Ej, hvor er det mærkeligt at være udenfor. Åh, det gør så ondt i øjnene, det her. Det er sådan, ligesom hvis man er til LAN party, og der bare ikke har været lys inde der, hvor man har siddet og gamet. Det skal virkelig nydes det her, så vi nyder lige 8 minutters frihed, og så hopper vi indenfor igen. Oj, er I klar til at spille den sidste del af spillet? Den der nedtælling, ikke også? Vi er færdige om 38 minutter. Men vi skal skynde os. Ja, vi skal virkelig, virkelig skynde os. Okay, hvad jamen, var det? Vi kom til det her, David. Vi kom til den der, ja. Og okay. Piben, det var 0. Der må være en pistol et eller andet sted, Shadis. Der! Mere specifikt, Shadis. Hvor var den? Under puden. Den var under puden. Den her, den drejer jo. Vent! Det her, det kan køre op og ned. Det kan være, den viser et tal. Der. Det er nummer 4. Godt. Så nu har vi det hele. 0, 4, 8, og så A. Vi har åbnet den. Hvad har vi her? Hvad er det her? Der er en masse billeder. Nej. Sådan her. Den er der. 4, 8, 6, 8. 4, 8, 6, 8. 4, 8, 6, 8. Det var den. Vi har klaret 10'eren. Eller vi har klaret 9'eren. Hvad har vi her? En boks. Prøv at åbne den. Der er nogle stjerner. Hvad skete der? Hvad er det? Der er faldet noget ned her. Vi skal bruge dem der. Og det skal indtastes over på skrivemaskinen. C, G. Der står Greenland. L, ja. Canada. E, S. Brasilien. L. Indien. Japan. E, L. Australia. Det hele ligger på et verdenskort. Ja, der er en verdenskort der. Celis, prøv at tryk på dem. Grønland, Canada, Brasilien, Indien, Japan, Australien. Indien, Japan, Australien. Det er ikke den. Tror du, vi skal bruge noget til? Magneten skal placeres på kortet. Magneterne. Vi fandt den. Okay, så det her, det skal placeres. Canada, Indien, Japan, Australien. Ja! Hvordan sidder du tilbage? 1 minut og 13 sekunder. Hvad er det her? Top secret. Vent, det er de der filer der, vi skulle finde, var det ikke? Celis, det er det her, vi skulle gøre for at klare det. Når vi havde fundet dem her, må vi komme ud. Jeg tror, vi må komme ud. Vi er frie! Yes! Ja, vi klarede det! Vi gjorde det! Yes! Vi klarede den! Lækker, vi yes! Ja, vi må komme ud! Jeg har ikke sko på det. Har du ikke? Jeg kunne ikke godt lide det. Okay. Vi har sindssygt ondt i øjnene lige nu, men vil vi sige tusind tak, fordi I har set med på den her video her. Hvis I har nydt den, og hvis I gerne vil se flere videoer, som er sindssyge som dem her, så smid gerne et kæmpe like på videoen. Hvis I er nye på David Jer kanal, skynd ned og subscribe. Du skal op på 100.000, David. Også en stor tak til Riddle House. Vi har ligesom gjort, at den her video den er mulig. Det escape room, vi har været inde i, det ligger i Køge, men de har altså også i København og Roskilde. Så hvis I godt kunne tænke de her escape rooms og selv prøve dem, så kan man altså prøve det de 3 lokationer. Den vi har været i, det er i hvert fald afdelingen i Køge, og vi har været inde i Spy Master. Ja. Tjek også lige Celis ud. Hey!